Og nu har vi forståelse for, hvordan øjet det fungerer på hunden, og sammensat med deres danseinstinkter. Ikke? Men jeg vil også meget hellere tale om det, vi skal i gang med nu. Det er det her med impulskontrol, og så skal det kunne betale sig. Det her med, jeg har et eller andet ordsprog, der siger, at det er jo ikke din og min pligt at kontrollere vores hund. Det er din og min pligt at lære vores hund at kontrollere sig selv. Man hørte du lige, hvad jeg sagde. Det er din og min pligt at lære vores hund at lære at kontrollere sig selv. Det er jo ikke medfødt. Så derfor skal vi træne det. Og derfor skal vi lære den, at den skal kunne styre, ikke at løbe efter hare, biler, pinde, bolde. Det er rigtig, rigtig, rigtig svært at arbejde med. Ja, de forholder sig, som Bettina også lige siger i baggrunden, den er egentlig lavet til, at de skal forholde sig til alt muligt. Så skal de forholde sig til, at det bevæger sig, det bevæger sig, det bevæger sig. Lige snart der noget bevæger sig, så gør de jo også sådan, hvad var det? Hvad var det? Det gør du og jeg egentlig også. Det er sådan naturligt, sådan, oh, der var en lyd, hvad var det? Eller, oh, jeg så lige noget i øjenkrogen, hvad var det? Det er naturligt, men det vi skal lære hunden, det er jo ikke at løbe efter det. Den skal egentlig bare scanne det og lære at se, nå okay, det er